her. Det findes. Det er ægte! Mine brødre, vores rejse har ikke været forgæves. Bag denne klippe ligger, hvad vi har søgt efter i 3 år. Alle de gamle myter, skrøner og visken i skyggerne, de er alle sammen ægte. Bag denne klippe ligger det ældgamle tempel, vi har ledt efter. Det selv samme tempel, som guderne sidder i, når de fortæller hinanden om deres eventyr og deler deres visdomme. Og nu er det vores tur til at høre Odins egne fortællinger. Så hvad siger I, brødre? Skal vi sætte os ved gudernes side? Hey, undskyld. Okay. Hej alle sammen, og velkommen til en ny episode af Rask Movies. Jeg har igen set nogle film, og jeg vil rigtig gerne fortælle min mening om den til dig. Så skal vi ikke bare hoppe lige ud i det? The Northman er den nyeste film fra Robert Eggers, og handler om vikingsøn Amleth. Som ung ser han sin far blive myrdet af sin onkel Fjølner, og begiver sig ud på en lang rejse for at få hævn. Selve historien i filmen er faktisk meget simpel, fordi det er egentlig bare en typisk hævnhistorie, som du kender fra Taken og John Wick osv. Men det, der tager historien til et nyt level, det er måden, den er fortalt på. Fordi filmen giver nemlig historien en nærmest episk følelse til sig. Ser du, lige fra fødslen der er Amleth vokset op med ideen om vold og hævn, og derfor vil han ikke bare dræbe sin onkel på hvilken som helst måde. Han har ligesom lært, at hvis der er nogen, der gør noget slemt med din familie, så er det din skæbne at få hævn på dem. Og hvis vi igen sammenligner Amleth med for eksempel John Wick, som har alle de her skills, han har alle skillsene i forvejen, du ved. Han kan skyde, han kan hoppe, han kan danse, han kan svanse. Men hvad der så gør det interessant for Amleth, det er, at han skal igennem en masse prøver for at gøre det. Og det er de her prøver her, der hjælper med at bygge mytologien op i den historie. For eksempel, så vil Amleth ikke bare dræbe sin onkel med hvilket som helst svær. Han får at vide, at han skal bruge det helt rigtige svær, lavet af de bedste smede ud af det stærkeste jern. Og filmen sørger virkelig for, at du ved, at... Wow, jeg spyttede lige. Denne film er så intens, at jeg bare ikke kan holde alle væskerne inde i kroppen. Jeg sidder her og pisser skider og kommer på samme tid, altså. Filmen sørger for, at du ved, at der er intet som det her svær. Så bare det, at Amleth skal skaffe det svær her, bliver lige pludselig til sådan en episk fortælling, og du er bare fuldkommen blæst tilbage i sædet, når du ser ham prøve at få fat i det. Robert Eggers, som både har skrevet og instrueret filmen, han er en historienørd, så han har med garanti læst en helvedes masse vikingefortællinger og brugt inspiration til den her. Og det er sandsynligvis også derfor, mytologien er så stærk i filmen. Filmen er også meget brutal. Ikke nok med, at filmen har nogle sindssygt cool actionscener, fulde af mænd, der er bare dækket af blod og skidt og møg, så er der også meget fokus på vikingernes krigsritualer. Der er mange scener, hvor man ser de her vikinger bare kravle rundt på jorden og opføre sig som coked up chihuahuas. Der vil i hvert fald ikke gå lang tid, før det går op for dig, at du ikke vil overleve vikingetiden. Og den her blanding mellem action og ritualerne, det giver den der rå og brutale følelse til filmen. Og dit hjerte, det begynder bare at banke som gal. Et eksempel på en af de her cool actionscener, det er en, hvor du ser dem gøre klar til at invadere en lille landsby. Så du starter med at se ritualet, hvor de står rundt om et bål og hyler og danser og synger deres krigssang og sådan noget der. Så derefter så ser du dem tage nogle ulveskin på, snige sig gennem græsset, og så kommer der bare en cool fucking one-shot action scene ud af det. Der er så meget kaos i den scene der, men kameraet ved præcis, hvor det skal pege hen for lige præcis at vise dig nok af, hvad du skal kigge på, og samtidig lige kunne dreje lidt til siden, så du stadig kan se en blive ramt af en økse i baggrunden eller sådan noget der. Jeg var virkelig imponeret over det her. Min kæbe den faldt bare til jorden, på samme måde som en af vikingerne mistede deres kæbe. Nærmest det eneste, jeg kan sammenligne den action scene med, det er altså en invasionsscene fra Ringenes Herre eller sådan noget der. Jeg synes, det var op på det niveau der. Jeg var virkelig imponeret over den scene. Selvom der var mange imponerende scener i den film her, så var der også del af filmen, jeg måske synes kunne have været en lille smule bedre. Det meste er nogle af forholdene blandt karaktererne. Så for eksempel på sin rejse, der møder Amleth en russisk heks, der hedder Olga. Og de bliver ret hurtigt glade for hinanden. Lidt for hurtigt. Det var ret meget kærlighed ved første blik moment, og jeg kunne måske godt have brugt lige lidt mere udvikling, før jeg kunne købe, at de var et par. I løbet af filmen begynder man dog at se dem arbejde sammen, og de har en god kemi mellem hinanden. Jeg ville bare ønske, der var lidt før det der kærlighed ved første blik, du ved.
En anden ting med filmen, det er, at den starter meget hurtigt. Og derfor kunne jeg godt have brugt lidt mere tid sammen med Amleth og hans far måske. Fordi jeg var ikke så chokeret over farens død, som jeg måske kunne have været, hvis vi nu havde set deres forhold være sådan lidt tættere, du ved. Heldigvis er Robert Eggers så god en filmskaber, at intensheden i den scene, hvor faren dør, er nok til, at mit hjerte begynder at banke som en gal. Så det kan godt være, jeg ikke var så meget chokeret over, at Amleth lige havde mistet sin far, men jeg var i hvert fald chokeret over den vold og den kaos, som der blev skabt i det øjeblik. Den her mordscene bygger virkelig dit had op for onklen, og du har bare lyst til at se ham æde lort efter det. Og det var så en af de forhold, jeg synes var rigtig gode, nemlig mellem Amleth og hans onkel. Det her intense had, de har for hinanden. Du mærker ligesom hadet, som Amleth føler, fordi du kan ligesom sætte ham ind i hans fodspor og sige, jeg har lige set min far blive myrdet, og min mor blev kidnappet. Jeg vil have den skiderik brænder op i helvede. Men så er der også tidspunkt, hvor filmen viser dig fra lidt andet perspektiv, nemlig fra onkelens synspunkt. Der er tidspunkter, hvor du rent faktisk begynder at få en smule medfølelse, eller i hvert fald en smule forstand for, hvorfor onkelen gjorde, hvad han gjorde. Og det gjorde bare alle interaktioner mellem Amleth og hans onkel meget, meget bedre. Det er Alexander Skarsgård, der spiller den voksne version af Amleth, og han er rigtig god til at vise den hævntørstige mand, der bare ikke har kendt andet end had hele sit liv. Men han er også rigtig god til ligesom at trække sig tilbage, når Amleth skal vise sin mere følsomme side. Den start havde lidt svært ved at købe skuespillet fra den unge version af Amleth. Han føles nemlig en lille smule over the top, synes jeg. Du ved, når han har klædet sig sådan helt, wow, verden er smuk, og jeg elsker min far. Jeg håber, jeg kan dø snart. Men end med at værdsætte det alligevel, fordi når du så endelig ser, hvad Amleth bliver til, så føles det utrolig tragisk, fordi han gik fra den her søde lille dreng til den her hadfulde mand. Og så har vi selvfølgelig heksen Olga, som er spillet af Anya Taylor-Joy. Og Anya bliver bare konstant ved at bevise, at hun har en god grund til at tælle som en yndlingsskuespillerinde. Hun er virkelig god som så vanlig. Og hendes kemi sammen med Alexander er også det, der redder de her kærlighedsscener lidt, som de har. Så selvom jeg måske godt kunne ønske mere fra de kærlighedsscener, så er deres skuespiller og deres kemi sammen er rigtig, rigtig godt. Og så er der selvfølgelig Danmarks egen Claes Bang, som spiller onklen Fjølner. Selvom Fjølner for det meste er koldhovedet, så kan du også godt mærke det her had, der ligesom ulmer inde i ham. Filmen ser også fantastisk ud. Det var rigtig smart at sætte den her film i Island, fordi der er rigtig mange store og episke landskaber, der kan gøres godt brug af. Jeg kan også rigtig godt lide, hvordan Eggers bruger en vulkan på Island til ligesom symbolisere hadet mellem Amleth og Fjølner. Den ligger ligesom her og brummer, og så er den bare klar til at springe i luften på et eller andet tidspunkt, kan man mærke. Det giver en virkelig fed spænding til filmen. Alt i alt så er The Northman en hæsblæsende film. Dog med nogle små problemer, men det mistede aldrig min interesse, da jeg så den. Det her, det var den første film, jeg så i biografen efter corona. På hele vejen hjem fra biografen, der bankede mit hjerte bare på grund af, at den film var så intens. Jeg synes, det er vanvittigt, hvordan Robert Eggers kunne have lavet 3 film, men alle sammen har bare været bangers. Jeg tror stadigvæk, jeg foretrækker The Lighthouse frem for den her, men det her, det er stadigvæk en virkelig cool film og en fed oplevelse. Så derfor, så giver jeg The Northman et 7,5 ud af 10. The Ballad of Buster Scruggs er en Coen Brothers film fra 2018, og er en samling af western kortfilm, som er bundet sammen af et fælles emne omkring døden. På grund af det her en kortfilmsamling, så er det lidt svært at anmelde den på den samme måde, som jeg plejer. Så hvad jeg tror, jeg gør i stedet for, det er, at jeg går igennem alle 6 kortfilm, og så giver jeg lige nogle af mine tanker på det. Min favorit kortfilm er den første, og det er også den, der bare er kendt som The Ballad of Buster Scruggs. Den handler om en syngende outlaw, som rider ind i en by, hvor han ender i en duel til døden. Den her kortfilm, det er en komedie, og ikke bare sådan en, vi fortæller en lille joke, og så fniser man lidt til det. Nej, nej, det er en direkte fald på halenhumor, ligesom Monty Python eller sådan noget i den stil. Og mand, hvor er den sjov. Buster har bare så meget charme, at selv efter du har set ham møde en mand, så er du bare klar på at synge med og danse til en af hans sangene kommer bagefter. Den her kortfilm minder mig virkelig meget med live-action-versionen af Lucky Luke, og det er jeg ret glad for jeg var stor fan af den tegneserie, da jeg var ung. Og på anden pladsen, der har vi den 5. kortfilm. Den handler om en ung pige og hendes bror, der må rejse til en ny by via en karavane. I forhold til Buster, som man faldt på halen komedie, så er det her et direkte western-drama. Der er ikke rigtig noget humor i den her. Hvad der gjorde den her kortfilm så fangende for mig, det var dramaet mellem karaktererne. Selvom den her kortfilm kun varer cirka 30 minutter, så føles alle karaktererne dybe, når den er overstået. Man bliver virkelig bekymret om, at de skal nå frem til deres Jeg begyndte virkelig at bekymre over de her karakterer, og hvorvidt de vil nå frem til deres destination i sikkerhed. Jeg tror, at den eneste grund til, at jeg ikke satte den her på førstepladsen, det er fordi det er ret meget en downer, og jeg var lidt trist efter, at jeg så den.
Og på tredjepladsen har vi nummer 3. Den handler om en ung mand uden arme og ben, som tjener penge ved at lave teater sammen med manden, han følges med. Hvis du synes, det lyder lidt trist, så har du ret. Det er en trist en igen. Den giver det virkelig et godt indblik i, hvor lort den her fyrs liv er. Fordi han er konstant afhængig af den mand her, som man ligesom til en start tror, at han har sådan en fareforhold til. Men nej, det viser til, at han er en skiderik også. Hvad der dog trækker oplevelsen fra denne kortfilm ned, det er, at den er ret gentagende. Det her teaterstykke, man ser ham lave, det bliver gentaget rigtig ofte, og på et eller andet tidspunkt, så er du bare sådan helt, ja, jeg har fattet det! Det lykkedes alligevel for kortfilmen at klemme nogle følelser ud af mig, og derfor så har jeg sat den på tredjepladsen. På fjerdepladsen, der har vi nummer 2. Den handler om en ung bankrøver, der prøver at røve en bank. Det ender med at gå grueligt galt, og han må stå ansigt til ansigt med både indianere og serifferne. Det her det er igen en af de mere humoristiske kortfilm, og jeg fik i hvert fald et par gode fnis af den. Men hvad der dog trækker lidt ned, det er, at jeg ikke synes, nogen af karaktererne var særlig spændende. Den eneste, jeg sådan rigtig kan huske, det var manden, der arbejdede bag bankdisken, fordi han gjorde det her. På femtepladsen er den 4. kortfilm, og den handler bare om en gammel mand, som er på jagt efter noget guld. Den her kortfilm, den havde nogle fantastiske naturbilleder. Sådan virkelig, virkelig flotte billeder. Det var sådan noget, der lignede, det kom direkte fra et postkort, du ved. Men hold op, hvor var den kedelig. Hold da op, mand. I bruger ret lang tid på at vise den her mand her jagt efter guldet, og tror nemt, de kunne have kottet et par minutter af, uden at blive påvirket filmen. Jeg vil dog sige, at hen mod slutningen, der fik den ligesom sat lidt gang i sig selv, og så begyndte der faktisk at komme noget, jeg synes, der var værd at kigge på. Jeg tog mere spændende drejning, og jeg begyndte at forstå temaerne lidt bedre. Og så er vi nået til den sidste kortfilm, som også er den sidste i filmen. Den handler om en gruppe forskellige mennesker, som kører rundt i en diligence og diskuterer deres liv. Den her film blev nok en af de mørkeste af dem alle. Selvom vi har en lille smule humor, så er der stadigvæk en ret dyster stemning dertil. Jeg tror noget af det, der satte den her dyster stemning, det var efterligningen af klassiske gyserfilm, som de har lavet. Måden den her kortfilm blev filmet på, og farven i det bruger og sådan noget der, det binder rigtig meget om gamle tyske gyserfilm. Men hvad der ligesom forhindrede mig at kunne lide den her, det var igen karaktererne. Jeg synes, de alle sammen var en lille smule kedelige eller direkte irriterende. Den eneste, jeg egentlig kunne lide, det var franskmanden. Og det er fordi, jeg synes, han opfører sig på den mest menneskelige måde. Og derover så synes jeg, filmen slutter lidt for hurtigt. Slutningen af denne kortfilm føles lidt som om, at du går op til en boss battle i et spil, og så vinder du bare spillet, når du går igennem dørene. Du sidder ligesom og tænker, skulle der ikke være noget mere her? Jeg havde ligesom forventet, at der ville komme mere, og det gjorde der bare ikke. Så det var lidt skuffende, synes jeg. Ja, det var så min hurtige tanke om de kortfilm der. En ting, jeg lod mærke til, da jeg så filmen, det er, at kortfilmen ligesom bliver mere og mere dyster for hver film, der bliver afspillet. Så vi starter med Buster Scruggs, som den her virkelig fjollede komedie, og så ender vi med sådan en 1930'er gyserfilm. Som I nok hørte mig sige før, så er det ikke rigtig nogen fysisk connection mellem de her kortfilm. Der er ikke nogen karakterer, der går igen eller sådan noget der. Det er ikke ligesom Southbound, som jeg snakkede om før, hvor en kortfilm født over i den næste, som født over i den næste, som født over i den næste. Nej, det er sådan 6 vidt forskellige historier. Men hvad der dog connecter dem, det er, at de alle sammen har et tema omkring døden. Når du så ligesom ser de her historier spille ud, så begynder man sådan selv lidt at tænke over sit eget liv og døden og sådan noget der. Og det synes jeg var ret cool. Men til at måske snakke om, at der er nogle af de kortfilm her, jeg var knap så vild med, så er det ikke fordi, jeg siger, at der er nogle af dem, der er direkte dårlige. Jeg havde da stadig virkelig sjov på den film her, der var masser af god underholdning, både komisk vis, men også dramatisk vis. Så derfor så vælger jeg at give The Ballad of Buster Scruggs et 7 ud af 10. Violence Voyager er en japansk film fra 2018, og handler om den amerikanske dreng Bobby, som er udviklingsstudent i Japan. Ham og hans ven Akun finder en dag en gammel forlystelsespark og vælger at tjekke den ud. Men det viser sig til, at forlystelsesparken gemmer på en mørk hemmelighed. Da jeg første gang hørte den film her, så troede jeg, at den var animeret. Men det viser sig til, at der faktisk er mere til stil, end jeg troede. Den er nemlig lavet med små papirdukker, som bliver flyttet rundt. Det giver ret cool look til filmen, og jeg var egentlig ret imponeret over, hvor meget liv det egentlig kunne give til de her små papfigurer. For eksempel så var der en ret sjov scene, hvor de her børn løber gennem parken og skyder med vandpistoler. Det var en overraskende mængde action, de egentlig kunne klemme ud af den scene, synes jeg, til at betragte, at det bare er en figur på en pind, de render rundt med. Artstein, de bruger også ret nice. Jeg kan godt lide den her akrylmalede stil, de har brugt. Der var der nogle gange, hvor en karakter så sådan lidt skælløjet ud, eller havde et eller andet underligt quirk til sig. Jeg tror, det er noget at gøre med, at de nok har brugt en lille papirfigur til det, og derfor har haft lidt svært med at ramme ordentligt med penslen hver gang. Men for det meste, så synes jeg, det ser ret cool ud. Og nu må vi snakke om noget cool. Det her, det er en gyserfilm. Og den har et monster heri, og jeg kunne ret godt lide monsterdesignene, der var dertil.
De ofte så synes jeg, monster går ret meget igen i filmen. Så det var ret cool, inden jeg ser et unikt design, synes jeg. Og der var i hvert fald dele af det her design her, der virkelig fik mig til at sige, what the fuck. Da jeg nævnte tidligere, at karaktererne har ret meget liv, så mente jeg det fysisk. Fordi skuespillet er ikke sådan super godt. Filmen er som sagt fra Japan, og derfor så var jeg nødt til at se en dubbet version af den. Og den dub var, surprise surprise, ikke særlig god. Jeg synes især, at Bobbys voice actor var lidt spøjs at høre på. Han havde sådan en overdrevet amerikansk accent, og det gjorde det lidt komisk at høre på. What's that? It's a girl. Og det er ikke særlig godt, hvis du har en seriøs scene, og du får lyst til at flise på grund af måden, de udtaler ord på. Og jeg tror heller ikke, det hjælper, men at skriptet heller ikke var sådan super godt. Jeg tror, problemet der ofte kommer med de her dubbede versioner af animes osv., det er, at der er ret stor forskel på amerikanske ord og japanske ord. Men altså, længden af ordene og rytmen i stemmen er ret anderledes. Og derfor så er der tidspunkter, hvor en karakter siger noget, men scenen stadigvæk trækker underligt langt ud, fordi i den japanske version, der er de blevet ved med at snakke på det tidspunkt. Nogle sidste ord. Fuck dig. En anden ting, jeg heller ikke var så vild med, det var lyddesignet i filmen. Fordi man kan 100% høre, at de her lyde blev tilføjet i post, fordi det er rigtig dårligt mixet. Og det nåede til det punkt, hvor det blev ret distraherende, synes jeg. Bobby, you're late. Men når man så kom til scenen med monsteret, så fungerede filmen ret godt. Filmen er ret brutal og ikke bange for at myrde alt og alle. Hverken voksne, børn eller dyr er sikre i den film her. Det er også de her gårdscener, hvor den her dukkestil bliver brugt ret godt. Fordi det er lidt chokerende lige pludselig at se rød væske piple ud af en papirfigur. Filmen kan være chokerende, og det giver en god gyseroplevelse. Men der var dog et tidspunkt, hvor jeg synes, den ligesom skubbede grænsen lidt for meget. Ser du, der er nemlig et tilfælde af børnenøgenhed i den her film. Der er ikke noget seksuelt i filmen, men der er tidspunkter, hvor man ser en gruppe drenges tissemænd. Og da jeg så det, så begyndte jeg at blive i tvivl om, om jeg helt havde lov til at se den her film. Så jeg var nødt til at stoppe filmen og lige google mig til, om andre danskere havde set den film her, og hvad de så havde sagt om den. Og jeg endte så med at finde den her korte artikel fra Dansk Filminstitut, som snakker kort om, hvad filmen handler om, og så giver de også en kort kommentar til den. Så det tog ligesom som et tegn til, at det var en ok film at se. Desuden så snakkede jeg også om filmen med Moller, og han nævnte i nogle af klovnfilmene, der er der en scene, hvor Frank Hvam ligesom tager et billede af en underøjet drengs penis. Og jeg tænker, hvis det er okay, så må det her nok også være okay. Violence Voyager er en lidt spøjs film for mig at give en score til. Fordi der er helt klart nogle tidspunkter, hvor filmen halter. For eksempel lyddesignet og skuespillet osv. Men jeg kan heller ikke ignorere de sådan cool dele af det. Altså det, de gør med artstylen og monstrene og sådan noget der. Og så er der som sagt det her med børnenøgenheden, som er lidt... Det er i hvert fald ikke en film, jeg tror, jeg vil foreslå til alle folk. Men hvis du synes, det lyder cool, så tjek den ud, I guess. Men personligt, så tror jeg, at nøjes med at give den en 5 ud af 10. Ja, det var så min mening om de tre film. Har du set nogen af dem? Hvad er din mening om den? Lad mig høre det nede i kommentarerne. Og nu hvor du alligevel er dernede, så kan du lige give filmen et like, og klik på subscribe, og måske lige slå på klokken en gang også. Og så må du have mig undskyldt, men mig og gutterne har en flere år lang tur hjem. Klogeste ord. Hakuna Matata. Klogere end du tror.